Du ser sgu ikke for godt ud, min ven. Skal du have en sprøjt? Det var bedre. Så har vi nogle strisser hængende. Ud med dig. Tak. Du har gode penge. Hvad kører du? Simpelthen, du kører med skrald ad ude. Så kører vi. Nej, for satan. Kør så. Politiet kan ikke se mig. Vi kører godt. Skal ud på skraldepladsen. Det er ikke fordi vi prøver at vælte hele hospitalet, eller hvad fanden det nu er. Det er slet ikke fordi vi prøver at vælte søjlerne, så det hele brænder sammen. Vi behøver ikke beskylde os for det. Nu vil vi hen og spille tennis. Jeg vil spille tennis, og så er det jeg. Hvad fanden laver den der kat der? Kunne I ikke bare flytte jer? Vi er i England, vi kører i venstre side. Hvad er det, de ikke forstår ved det? Ja, nu er det jo mig, der er spillelsesbilist. Og vi skal holde for rødt, fordi vi er ordentlige mennesker, men så gør vi det ikke alligevel. Nu er vi Hvad laver de? Det er jo spillelsesbilister, dem derovre. Vi kan godt køre over i den anden side. Du skal have et skud i nakken. Skud du, mand. Jeg kan ikke ramme. Kom nu. Skyd dem nu ned. Hvad fanden? Nu skifter vi altså snart kar. Skal have en ordentlig fed sportsvogn. Så fandt vi sgu den drømmende sportsvogn. Ja, så skal vi jo bare køre stærkt, for vi skal spille tennis. Og hvis I ikke har sporet, så er mit navn, det er Michael. Ja, og på engelsk hedder det jo Michael. Det er jo derfor, at, Michael. Jeg har jo god humor. Jeg har jo mange backups, ikke? Jeg har god humor, jeg er stand-up komiker. Det er jo derfor, at folk de skriger. Det er fordi, de godt kan lide mig, når jeg kører rundt der på gaden. Prøv at høre, de skriger. Det er fordi, de godt kan lide mig. Ja, og de løber efter mig. Det er jo derfor, de vil hen til mig. Det er fordi, jeg er stand-up komiker, og jeg er så god til det. Ja. Ny bil. Gider ikke den her gamle sportsvogn. Ny bil. Hvorfor fanden kan jeg ikke gå ud? Så går vi lige til at række fingeren. Sådan. Fed sportsvogn forude. Au! Han nikkede lige en skalle. Så skal vi også spille tennis. Come on. Så over. Nej, det kan jeg ikke. Jo! Nej! Fuck! Ah! Sådan, vi er friske. Så ser vi, hvad resultatet bliver. Indtil videre kan I se, at der står 3-1 til modstanderen. Det går sgu ikke for godt. Men det kan gå bedre, måske. Vi ser. Tennisen gik sgu ikke så godt. 2-5 til os. Ja. Det er ikke så godt, hva'? Halløjsa alle sammen, og velkommen til Michaels vlog, hvor han viser jer, hvordan man virkelig er gangster. Den var desværre kun 2 minutter, men der kommer en ud hver dag. Michaels vlog går i gang. Starter altid med, at vi lige smasher hovedet ned i vejen. Uden der kommer blod, det er egentlig sygt nok. Men så er vi bare blod på hænden. Så venter vi bare på en bil.
hvem på mig. Yes, vi fik ham. Så du får mig bare... Ja. Men det var på tid. Og dig. Ej, vi har fandme ikke nogen skud. Okay, så er vi sådan en her. Den brager. Headshot. Ej. Nej! Ej, jeg grinte lige der, kunne jeg godt se. Jamen, det var så alt, hvad jeg havde til i dag fra min Michael Vlog her på 2 minutter. Ja, vi ses i morgen. Og så her, jeg er lige kommet ud fra kugleoperering. Og jeg har lidt ondt. Nu kan selv gætte hvorhenne. Ja. Ej, jeg synes du kigger for meget på din telefon. Skal jeg vise dig noget. Okay. Ej, godt billede af dig. Nej tak. Delete. Skal det? Tag lige selfie. Kan vi tage selfie? Hvor tager vi en selfie hen? Nej, det er en selfie. Baby. Billede. Nej tak. Sådan der. Hey, vi har en fed amerikaner i bunden. Sådan der. Godt. Tak for alle jeres likes her på Instagram. Jeg er rigtig enig i alt det, I liker af alle mine billeder. Især når jeg har den her fede amerikaner. Det er faktisk min, du stjal den i går. Ses. Tak for alle jeres likes herinde på Instagram. Ja, vi ses på næste billede. Hej hej. Ja, vi har fundet sådan en lille rallybil, og jeg elsker at synge, mens jeg kører rally, så jeg gør vi har det, fordi jeg har det efter og gå til, gør det, vi world. We are jo, der er ikke playback. If you make me feel I'm running me up at the door. Bam! I got it, baby, shiba, boom, down. That you will make me feel. You freak! Fat go! On my right. Køb bananer, hos mig. Køb bananer for 1 krone. Jeg må sgu ikke se noget i mørket. Fucking fed bil, vi lige har fået skaffet os. Ej, så kører vi det her. Jeg håber, I kan like vores nye car. Hvis I like this new car, you can... I talk English with media. Yes. If you like this car, you can give a like on this car. Jeg talte sådan en dårlig engelsk version. Okay. Skal vi ud og køre en nyt rally, eller hvad? Fuck, der så en ny familie, den skal vi lige have kørt. Bomber! Jeg ved godt, jeg er freak, men sådan. Undskyld. Det var ikke med vanilje. Au. Hvad fanden var det? Var det en mand? Ej, er det en mand? Nå, jeg tror det var en mand. Ulækker. Jeg skal bare smadre den lige. Jeg er stærkere end den. Fuck, jeg er stærkere end den. Så pres det.
Det sagde hun også i går. Og I kan se det der smoke nu. Jeg har købt. Kom så. Har I et problem? Ej, så nåede I lige at gå ind i bilen igen. Så smutter vi. Fuck the police, come. Vi giver lige. I må have morgens skyld. Fuck the police, coming straight from the underground. A young nigga going to the pressure. Woohoo! Og så... Nej, min bil! Jeg vil ikke miste min bil. Jeg vil helst ikke miste min bil. Det er det godt tidspunkt at hoppe ned. Nej! Tak fordi I gad at følge med i mit sindssyge freak-liv. Må jeg gerne smide et like, hvis I godt kan lide mig. Det er der ikke særlig mange mennesker, der kan. Men hvis I kan, så vil jeg gerne smide et like. Nu bliver jeg lidt ivrig, kan jeg godt se det. Det er faktisk lidt uhyggeligt. Og I må gerne skrive en kommentar på min karakteristik, hvordan jeg er, synes I, og sådan noget. Altså, hvordan jeg er, skriv en kommentar på det. Og så hvis I gerne vil se mere fra min lille vlog herinde på GTA, som jeg kalder det, Grand Theft Auto, så jeg stiger lidt godt, så må I gerne abonnere, hvis I vil gerne se mere. Ja. Så vi ses i næste freak video. Hej.